med sådan et åbent opslag, så får man nogle masker, der går direkte op fra nogle åbne masker, I kan se, der ligger hernede. Og de ligger inde i mit restgarn, som jeg bagefter kan hive ud. Og så kan jeg sætte maskerne direkte på en pind, og så kan strikke en halskant, der går den anden retning. Det er det, man kan bruge det her åbne opslag til. Jeg bruger et stykke restgarn, som jeg har klippet af, som er løst. Og det skal selvfølgelig have en længde, der er cirka 20 cm mere end selve den bredde på den halskant, man skal slå op. Eller den kant, man skal slå op. Så man har noget, kan binde sammen med til sidst. Men man skal ikke bruge et helt nøgle, man skal bruge en løs tråd. Og så har jeg så min strikketråd, det er det jeg skal arbejde med. Og der laver jeg en maske, og jeg har en kort endetråd. Og her, der bruger jeg så 2 pinde. Det vil sige, at jeg skal bruge en tykkelse, der er dobbelt så tyk som det, jeg skal strikke med. Og derfor her, så sætter jeg begge pinde ind i den første maske, jeg har dannet. Fordi så får man en mere vidde på de her masker, hvor min resttråd skal ligge inde i og holde på de her masker. Jeg tager min resttråd, eller restgarn, og den holder jeg ved siden af min maske. Og så skal jeg så kun bruge min strikketråd og mit restgarn. Jeg starter med at lægge strikketråden under restgarnet. Det gør jeg lige med min pegefinger. Og så lægger jeg strikketråden op på min pind. Snor rundt, så jeg ligesom har dannet en maske. Og når jeg kommer ned, så lægger jeg min strikketråd over restgarnet. Så har jeg ligesom dannet en maske. Og det gentager jeg. Strikketråden under restgarnet, op over pinden, ned igen, strikketråden over restgarnet. Under restgarnet, op på pinden og over restgarnet. Og så kan man sådan vikle restgarnet ud, hvis den kluder. Under restgarnet, op over pinden, ned og over. Under, op og over. Og sådan bliver man ved, indtil man har det maskeantal, man skal have. Nu er jeg så slået det maskeantal op, jeg har brug for. Og så gør jeg det, at jeg binder mit restgarn sammen, for ligesom at samle og lukke for det åbne opslag, jeg jo egentlig har lavet. Så er der ligesom styr på det, og maskerne kan ikke falde ud. Og så hiver jeg den ene pind ud, fordi jeg skal jo kun strikke på den ene pind. Og når I så ser maskerne her, så vil I også kunne se, at de ligger her og har restgarnen løbende her indimellem, så man efterfølgende kan tage de her masker op og kan strikke en kant den anden vej. Og det jeg så gør nu, det er, at jeg med min strikketråd, så strikker jeg så videre på mit arbejde. Så jeg vender nu, og så strikker jeg så første pind. Jeg strikker lige den første ret, og så strikker jeg ellers frem. Fordi det er vrangsiden af arbejdet her.
strikker den sidste her. Og så kan I så se, når jeg vender rundt her, at så har jeg simpelthen maskerne liggende her inde i mit restgarn til efterfølgende, når jeg er færdig med at strikke det hele, kan tage resttråden ud og sætte direkte over på en pind og kan strikke en kant i den anden retning.